Hej, jeg hedder Emma. I dag er jeg taget ind i DR-byen, hvor jeg vil lave en castingfilm til den nye julekalender i 2018. Nå, jeg må ind. Jeg hedder Emma Skovdal Christiansen. Jeg er 12,5 år gammel, og jeg har lavet masser af reklamefilm, kortfilm og tv. Jeg kunne godt tænke mig at være med i julekalenderen, fordi jeg elsker, når man ligesom får sig en ekstra lille familie, når man laver længerevarende produktioner. Og så Danmarks Radios frokost virkelig god. For et halvandet år siden var jeg inde på Folketeatret, hvor jeg spillede Lille Sara i Infomune. Jeg spillede blandt andet med Gita Nørby og Våge Sandø, og jeg savner Folketeatret rigtig meget. Det her, det var julekalenderen for sidste år, men jeg vil være med i den til næste år. Nå, men det har været sjovt at være herinde på Danmarks Radio. Jeg håber, vi ses igen.